I denne video skal vi se på en interessant side fra Verdensbanken, der hedder WITS. Det er en side, hvor man kan se al registreret handel på verdensplan. Hvis vi kigger på denne side fra 28. september 2020, kan vi se en liste over salg af uspecificerede medicinske testinstrumenter for året 2017. Det vækker allerede opmærksomhed, fordi der ikke nævnes, hvilke typer testinstrumenter det drejer sig om. Lad os kopiere linket og analysere det i noget, der hedder archive.org, som er et kæmpe internetarkiv, hvor man kan gå tilbage i tiden og finde gamle snapshots af diverse hjemmesider. Som vi kan se, er der pludselig foretaget en masse rettelser på siden fra den 4. til den 28. september 2020. Lad os prøve at tage et kig på nogle af disse rettelser. For eksempel den 7.9. blev der foretaget 3 rettelser. Den 6. 1 rettelse, den 5. 1 rettelse og den 4. 1 rettelse, som vi vil se på her. Nu findes siden frem, som den så ud den 4.9.2020. Indtil denne dato, den 4.9.2020, stod der, hvor mange COVID-19-diagnose-testinstrumenter, der var blevet solgt per land for året 2017. Danmark er på denne liste. Spørg dig selv om, hvorfor ændrede Verdensbanken deres betegnelse fra solgte COVID-19 Diagnostic Test Instruments til Medical Diagnostic Test Instruments i dagene fra den 4.9. til den 7.9. Hvorfor indkøbte Danmark tusindvis af COVID-19-testinstrumenter allerede i 2017? Hvordan kunne de vide tilbage i 2017, at COVID-19 ville bryde ud over 2 år senere? Husk på, at medier og politikere hele tiden har påstået, at virussen fik betegnelsen COVID-19, fordi den blev opdaget i slutningen af 2019 og var brudt ud fra et marked i Wuhan, Kina. At den danske stat i 2017 har indkøbt specifikt COVID-19 testkits 2 år før den påståede virus skulle have brudt ud, lugter kriminalitet og højforræderi. Det peger i retning af, at den danske stat bevidst har deltaget i den nøje planlagte coronakrise på verdensplan. Det virker som om, at Mette F., Magnus Heunicke, Søren Brostrøm og alle de andre banditter har været med til at udføre en seriøs forbrydelse mod det danske folk. Så hvem er det, Mette, der bad dig lukke landet ned? Hvem er det, Magnus, der har fået dig til at rende rundt med dit kurvediagram? Og hvilken kriminel bande brugte skatteydernes penge til at indkøbe disse COVID-19-testinstrumenter over 2 år før den påståede virus brød ud? Og hvem skal straffes og betale for alle de firmaer, der er gået konkurs på grund af denne statskonspiration? Her er, hvad du kan gøre. Del denne video med alle dem, du kender, og send denne video til alle journalister og til alle dine lokale politikere, og afkræv dem svar på, hvem der indkøbte disse COVID-19-testinstrumenter allerede i 2017.